Klokken er 10, og det er torsdag. Jeg sidder lige og er i gang med at lave min to-do-liste. Mor og jeg, vi har lige været inde og bestilt nogle ting til huset, så det har taget sådan det første af morgenen. Planen for i dag, det er, at jeg skal have reddet Rollo, og så skal han en tur i traileren og køre en gang. Vi skal nemlig til stævne, sådan en lille Halloween-stævne på søndag, hvor han skal starte bum og 20. Det vil sige, at jeg håber, vi kan starte, fordi sidste gang, der gik vi jo bare igennem banen, så jeg håber lidt på, at vi kan ride igennem. Men jeg har ikke nogen forventninger. Vi tager det, som det kommer. Så der skal han lige have en god oplevelse med traileren i dag, så det er hyggeligt. I morgen skal vi ud og se på en hest. Det bliver mega spændende at se, om der ligesom er et match, fordi jeg har det sådan, jeg kan ikke bestemme mig, før jeg har set hesten. Ja. De sidste 3 dage, 2 dage måske, har Rollo haft undervisning. Så det er derfor, at vi lige skal have en ridetur i dag, sådan så han ikke kun går undervisning med børn. To-do-listen i dag, den står på, at jeg skal have ordnet mine øjenbryn, fordi det er for galt. Altså det er sådan, kender I det, hvis man ser nogen og er sådan, okay, det kører meget godt lige ud over øjenbrynene. Og det er sådan, øjenbrynene kan næsten ødelægge det hele. Det er sådan, jeg har det med mine lige nu. Så skal jeg have lavet bestillinger. Jeg har alt for mange bestillinger, men det er jo mega dejligt. Så dem skal jeg bare i gang med. Og så skal jeg have ryddet op. Det har stået på min to-do-liste i 14 dage nu. I hvert fald siden sidst jeg lavede YouTube-video. Ja, så må vi se, hvor langt vi kommer. Jeg skal også ned i huset og have målt op, så jeg kan få bestilt de ting, der mangler til badeværelset. Det er status. So far. Det er den her, jeg er i gang med lige nu. Det er et maleri. Og så har jeg lavet kaffe til, så nu er jeg klar til at gå i gang. And I didn't experience guilt, and I kept waiting to get the look from David. I could have semblance of a normal life if I spend my life. I would never have to mask. He didn't like that I worked through it, but he understand. Så er det højtid til hypperne. Klokken er 11. Så er jeg i gang med den her. Jeg laver jo ellers ikke mennesker, men der var en mega sød dame, der skrev til mig og spurgte, om jeg ikke ville lave den her, så det vil jeg gerne. Hej Chile. Jeg har kørt brændeovnen ud. Nå, hvor dejligt. Hallo. Linse. Hej Linse. Mine små bøbsier. Nu er jeg kommet ud, og jeg skal have Rollo med ind. For mor har kørt traileren frem, så jeg lige kan køre en tur med ham. Så jeg starter med at køre tur med ham, og så rider jeg ham lidt. Og så skal jeg have ordnet boks, inden vi kører ned til huset. Hallo Lolle. Tror jeg, vi er good to go. Han har lige spænde i begge sider, så han ikke får hovedet ned under bommen, og så han ikke får hovedet ned under træktåret og alt muligt andet mærkeligt. Og så har han fået hø. Let's go! Så har vi været ude og køre i 10-15 minutter. Så nu skal han bare ud, og så skal vi have en ridetur. Han gjorde det så fint, som altid. Men det er også bare for at holde det ved lige, og for at han stadig synes, det er hyggeligt. Let's get out. Min sko, fordi Muttis bil er ren. Er vi næsten ved at være der? Jeg tænker, at vi bare skal ride lidt dressur i dag. Og hygge os. Og så har han jo fri i morgen, hvor vi skal op og se på hest. Og så har han undervisning om lørdagen med en lille pige. Og om søndagen skal vi jo til
vores Halloween-stævne. Så det bliver spændende. Han skal bare have det godt og hygge sig. Hold da op. Vi går lige 5 minutter fra jorden af. Kom så, Rolle. Altså, det er stadig helt sådan. Nej. Det ser godt ud. Men ikke stramme ham hårdere. Så er han ude igen. Det synes jeg gik okay. Han havde ikke helt den der sådan store power og energi, som jeg måske havde håbet på. Men jeg synes, han gik rigtig fint. Jeg tror også bare, at han er lidt sådan mentalt færdig ovenpå at have gået 2-3 dage med undervisning med børn. Altså, der bliver han jo ikke reddet hårdt. Eller sådan lang tid. Det er sådan en halv time, 40 minutter tops med skridte af og skridte i gang. Men jeg synes, det går sådan langsomt fremad. Jeg prøvede at ride med de lange ridestøvler i dag. Det er jeg jo ikke vant til. Jeg rider altid med de korte. Så jeg synes, det var sådan lidt svært at mærke mit ben. Jeg føler lidt, blodet bliver lukket af. Selvom det gør det jo ikke. Ja, nu skal jeg have hø igen. Og så kører vi ud til huset. Og ser, hvordan det står til derude. De er i gang med at sætte vinduer og døre i. Hej. Hej, Bimse. Hej, Bimse. Yes, vi kigger på den, når vi går ned. Så har vi arbejdshesten Mutti. Så er det blevet regnvejr. Så Mutti. Ja, det er da irriterende. Ja. Det var den gamle dør, og det er den nye. Jeg er ved at move ud. Klokken er næsten 5, og jeg gider ikke mere. Jeg er røvtræt, og vi har rendt rundt nede på gården lige siden klokken 2 og målt op og
været på genbrugen og alt muligt andet mærkeligt, selvom det egentlig kun var 2 ting, vi skulle. Ja. Der er myrer i væggene på badeværelset. Gulvet er lort, væggene er lort, rørene er lort. Jeg tror faktisk ikke, man kan finde en ting inde på det badeværelse, der ikke er lort. Jeg har sat heste ind og fundet katte, som skulle ind i hver deres stald, og en kat, der skal have øredråber, og en, der skal have ormekur, og 2 andre, der fik tidligere. Og så skal vi jo på tur i morgen, så jeg skulle også lave hønne til Rollo og gøre klar der. Så nu tror jeg, vi er ved at være der. Jeg sidder her ved kattene, som spiser mad. Aftensmad. Og så er jeg lidt usikker på, om det er den rigtige kat, jeg har givet ormepille, fordi de ligner hinanden lidt. Så. Det er lige live update. Da jeg kom hjem fra huset, sad jeg og så Paradise Hotel fra Sverige. Det er mega underholdende, synes jeg. Skal du stå i en sko, synes jeg?